Skøjteshow. Det skal jeg ud og se. Det er jeg helt tosset med. Jeg mødte min kone i Aalborg Skøjtehal. Nå. Skøjteprinsesse. Nej. Hun var på deres ishockeyhold. Glæd hele familien med en seeroplevelse for alle sanser, når isshowet Cirque du Glace i vinterferien uge 8 gæster Aalborg Kongres og Kulturcenter. Oplev det flotte og akrobatiske show, hvor kun fantasien sætter grænser. Bestil på akkc.dk. Altså, din kone har spillet ishockey? Ja, hun stod på mål. Det var dengang. Nu er hun ikke til at presse ind i et mål.